Geo. Hej, mor. Er det godt? Jeg har slet ikke lige fået lavet en intro endnu. Klokken den er faktisk allerede 20 minutter over 11. Men det har egentlig bare lige været en stille og rolig morgen, som vi plejer. Står op. Mig og Theo, vi plejer altså at lige ligge inde på sofaen. Lidt, lige sådan snusen i 45 minutter eller sådan noget, før jeg giver ham morgenmad. Og så, når han har fået morgenmad, så har han altid bare fedt for fejl. Og så er det bare i gang med at lege og lave ballade og så videre. Det er altid Mikkel, der afleverer ham om morgenen, medmindre han lige får sweet talk med mig til, om jeg egentlig vil gøre det, så han kan sove længe. Fordi det er nemlig altid mig, der henter, så det er derfor, det er egentlig, som han afleverer, jeg henter. Så jeg Mikkel, han var bare afleverer ham der kl. 8, som vi plejer. Så kommer han hjem, og så ja, kan vi altid lige hygge og se lidt tv, eller ja, bare lige have sen slow morning, sådan indtil han skal møde på arbejde 9.30. Men jeg husker kl. 10, der var jeg inde på hold inde i fitness. Jeg var på det, der bare hedder dans i dag. Jeg har også været til Zumba nogle gange. Jeg har været til Pilates? Ja, det er nok bare Pilates egentlig. Jeg har også været til sådan noget body pump. Det gør jeg aldrig igen. Jeg var ikke lige klar over, at det var så... Jamen, det kunne man måske have sagt sig selv, når det hedder pump. Det pumpede i hvert fald hele min krop. Men nej, jeg er faktisk virkelig kommet ind i sådan en god rytme, hvor jeg faktisk næsten er afsted hver dag. Eller i hvert fald alle hverdagene, så vidt muligt. Jeg er selvfølgelig ikke afsted de dage, jeg er i skole. Medmindre at jeg tilfældigvis lige kan komme på et hold om aftenen. Men anyway, jeg skal i hvert fald 100% lige i bad, for jeg trænger til at komme i bad. Det er bare altid en orke, fordi det er sådan en relativt lang proces i dag, fordi at jeg 2 gange om måneden kører med at komme hårdkur i. Og det er ved at være et par uger siden, jeg sidst kom hårdkur i, så det er altså i dag, at jeg skal gøre det. Det vil jeg gerne lige sidde. Ja, det vil jeg gerne lige lade sidde i mit hår i sådan en time eller sådan noget. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg skal ud og få det startet. Og så har jeg faktisk planer om i dag, at jeg skal lave det der mega virale rosemary water, som sådan skulle gøre et eller andet sindssygt for ens hår. Så i hvert fald, det skal jeg have lavet i dag. Og det tænker jeg egentlig sådan går relativt hurtigt. Og så er jeg lidt spændt på at se, om det sådan gør noget spændende for mit hår. Men ja, udover det, så ja, hvad har jeg overhovedet? Jeg synes, jeg har sygt meget på min to-do-liste for tiden. Ikke sådan noget, som er mega akut, eller hvad man kan sige, men ja. Jeg skal i hvert fald påbegynde den her hårvask nu. Skal jeg lave det der hårkur sidde, så tænker jeg måske, at jeg faktisk imens de sidder i, kunne lave den der, det der vand. Og så skal jeg faktisk også have i gang sat vores bolognese. Og lade det sådan lang tid simre, sådan gerne næsten hele dagen. Så det er de 3 ting, jeg bare skal, så må vi se, hvad dagen den ellers lige byder på. Nå, så er der simpelthen hårkur i håret, og det skal lige ses inden under mit... Altså, jeg har et håndklæde her på yderst. Inden under det, der er der sådan et mikrofiber håndklæde. Det er bare sådan et for normalt, der koster sådan 30 kroner eller sådan noget. Men ved at have håndklæde ud over det der mikrofiber, så skulle det åbenbart gøre sådan, at kuren den sådan når at komme mere ind i håret, hvis man kan sige det sådan. Men jeg er lige ude i køkkenet, fordi at for det første skal jeg lige tage mine vitaminer. Så har jeg også min kollagen, som jeg sagde i sidste video, at altså slet ikke mere noget. Og jeg vil virkelig, virkelig gerne have lov til at trække land med at sige det, fordi jeg havde godt nok glemt den æglesmag, det har. Altså, eller æg. Men den har bare sådan en sødlig, jeg kan ikke forklare det, men det smager specielt. Og jeg kan simpelthen ikke forstå, at jeg har kunnet drikke det i kaffen, uden at sådan være generet af det, dengang jeg var gravid. Men jeg husker i hvert fald overhovedet ikke, at det smagte, som det gør. Så jeg struggler stadig lidt med lige at finde ud af, hvad jeg kan drikke det i, hvor jeg sådan kan få det ned. Hvis jeg nu var sådan en, der sådan drak smoothie, så havde det været mega smart. Men det er jeg ikke. Jeg tænker, det er det, jeg hellere må starte med opvasken. Fordi faktisk et fun fact om mig og Mikkel, eller fun fact. Et fact om os, det er, at vi 9 ud af 10 aftener desværre ikke får vasket op på aftenen. Og så står det seriøst bare som en bombe, der er klar til at springe dagen efter. Fordi vi begge to er så færdige sidst på dagen, at vi simpelthen ikke overgår at ja, vaske op. Og det byder os jo bare
i den anden ende dagen derpå. Hver evigt eneste dag, at man bare vågner op til et køkken, der ligner. Skal I lige se det, eller hvad? Jeg synes næsten, det er pinligt at vise, men... Det siger først og fremmest, at jeg skal koge, det siger 4 cups, og så vidt jeg kan forstå, så svarer det til 10 dl, hvis Google har ret altså. Så 10 dl vand starter lige med at koge. Og så min fine plante! Den siger, at jeg skal bruge 4 af sådan nogle her stilke, men jeg synes bare ikke, at mine ser sådan lige sådan ud. Det er måske lige meget. Og min mynteplante. Der siger den, at det bare skal være et par stykker. Jeg tænker, at det her det må være passende. Ja, jeg fik gjort mit hår færdigt. Og jeg glemte selvfølgelig fuldstændig at tage tid på det der vand. Men det skulle i hvert fald have 20 minutter, hvor det kogt, og så skulle det køle af i sådan 20-25 minutter. Og jeg tror, det er ved at være done. Så nu skal jeg til at sige det. Og når jeg har gjort det, så er jeg godt nok også ved at være rimelig sulten. Så jeg tror, jeg skal have mig noget frokost. Det ser ikke just specielt delicious ud, men jeg skal jo heller ikke spise det. Det her, det ser da godt nok god appetitlig ud. Men det skulle være det. Så skal jeg faktisk bare have den over i sådan en spraydim, det har jeg faktisk desværre ikke, så jeg tænker lige, at jeg skal have købt det. Men ja, jeg tænker faktisk, at jeg skal have mig noget frokost. Ja. Mom life. Nej, jeg tænker lige, at jeg skal have mig noget frokost, og jeg tænker... Ja, tak. Jeg tænker, at jeg rister en bolle. Det er vist lige, hvad jeg er på mødt, så jeg tænker, jeg... Jeg fik simpelthen lavet mig en rigtig gourmet frokost her med masser af ristet løg, som I kan se. Og så tænker jeg lige, at jeg vil se noget Vampire Diaries. Klokken er simpelthen blevet 13.30, og jeg tænker, at det betyder at komme i gang med kødsovs. Så det vil egentlig bare starte med nu, og jeg vil gøre det, mens jeg hører noget lydbog. Jeg beklager virkelig, at min opvasker den larmer virkelig meget. Men det vil jeg gøre, mens jeg hører lydbog. Jeg er lige pt. Ved at lytte til Udfordringen, som er en del af Off-Campus-serien af L. Kennedy. Det er den anden sidste bog, jeg vil læse. Og nu siger jeg bare lige et lidt fun fact. Hvis du synes, at det tager 170 år at komme igennem en bog, når du hører lydbog, så sæt speeden op på, hvor hurtigt de snakker. Jeg kunne forestille mig, at hvis man ikke lige har prøvet det før, så synes man nok, det lyder lidt mærkeligt. Jeg kan ikke forstå, at jeg kan holde ud og lytte til det, men man vender sig også til det. Så ja, jeg tænker egentlig bare, at jeg vil gå i gang med kødsovsen, mens jeg lytter til lydbog, og ja, here we go. Jeg kan bare ikke klare tanken om, at det er klart for mine bækker. Så er der hverken blive tilbage eller tilhed sig. Det må man give ham. Min mor og jeg snakker videre lidt, mens jeg tager rundt i lejligheden. Og jeg udstøder ikke protesterende vin. Jeg føler mig ikke let som en fjer i hans arme, men det virker overhovedet ikke, som om det er hårdt for ham, hvilket er ikke. Hans smukke, brede sportsudøver krop tager pulsen fra mig. Færdig med den der kødsovs. Shit, man, det er det, jeg måske bare taget sådan klokken den er 20 minutter i 3 nu. Jeg ved ikke engang, om jeg sagde, hvad klokken var, da jeg startede. Men jeg har nok lige taget en times tid eller noget af den, du har. Men jeg håber sådan, at fremgangsmåden sådan var til at forstå. Og nu lærer det egentlig bare stå i nogle timer.
Og så smager jeg selvfølgelig på det der, hvis det mangler balsamico, tilføjer jeg noget. Hvis jeg mener, det mangler sødme, så tilføjer jeg ketchup. Og ja, hvis det mangler salt, kommer jeg salt i og så videre. Men nu er der ikke så meget strøm på kameraet, og jeg tænker faktisk bare lige, at jeg vil hapse en snack af, når jeg er sådan lidt snacksulten. Og jeg skal snart til at hente Theo, så jeg tænkte lige, at jeg lige kunne sidde lige nyde en snack. Lige se lidt med Vampire Diaries, og så ellers komme afsted op imod hende Theo. Og vi havde selvfølgelig ingen snacks herinde, i hvert fald ikke nogen, der var ved at spise, så jeg har lavet en halv bolle med Nutella. Der vil jeg så bare sige, at jeg elsker Nutella. Det var det, jeg skal ikke gjorde, men I do. Så nu vil jeg lige tage en chiller her i 45 minutter eller sådan noget, og så er det afsted med vuggestuen. Okay, hvor smil. Hej. Hej. Ja, hej, skat. Vi er tilbage i køkkenet. Jeg skal til at lave noget pasta, i hvert fald til Theo. Der er stadig lige lidt for Mikkel hjemme. Men jeg tror, Theo er sulten, så jeg må nok hellere i gang med hans. Han kan nemlig ikke så godt spise spaghetti, fordi det er langt, så han får sådan nogle små macaroni her i stedet. Theo har nu fået sådan en legetårn, så han kan være med i køkkenet, og han elsker det. Gratis 6. Og det er bare sjældent, at vi kan få noget mad i TV, når klokken den første blev gratis 6, fordi han er så træt. Men nu, der var det et godt call. Jeg synes, han virkede sulten. Og han har så spist en hel tallerken med pasta kødsovs. Godt, TV. Så det kan jo være en succes. Prøv at noget af det her. Prøv at smage det. Prøv at tage det ind i munden. Hvad synes du? Prøv at tage det ind i munden. Mor, giv dig noget. Hvorfor vil den ikke fokusere? Hallo? Fordi hvad der sker, mand? Hvad sker der? Vi ramte køen. Og jeg vil egentlig bare lige få afsluttet videoen, fordi at, jeg er træt. Så ja. Men jeg håber, at I synes, det har været hyggeligt at følge med i dag. Jeg har jo godt nok stået meget i køkkenet i den her video, føler jeg. Men så fik I da også set, hvordan vi laver vores special bolognese. Og det, der så er planen, det er, vi lavede jo ret meget. Altså, at vi skal bruge resten til lasagne i morgen. Så det kunne I jo også overveje, hvis det var I selv, du overvejede at lave. Sådan nogle gange, så kan man jo så bruge den til lasagne dagen efter. Smart, smart. Men i hvert fald, jeg tror, jeg har en ret lang video at redigere, så det vil jeg egentlig bare gå i gang med. Så godnat, sov godt. Det skal I nok ikke på det tidspunkt, men ja, jeg skal sove. Og ja, husk at subscribe og like og alt det der, I ved. Men vi ses. Hej.